Unge mennesker må i dag undre sig over denne indhak mellem to huse på Skanderborgvej, og som er lukket med trådvæv. Men det er i virkeligheden rest af den vej, der førte ind til det hedengangne Ry Møbelfabrik, som det ses i firkanten på billedet. Fabrikken blev bygget i 1950 og åbnede i 1951. Ry Møbelfabrik var en af de fire fabrikker, der lavede hver sit til arkitekten Hans-Jørgen Wegener. På Ry Møbelfabrik lavede man reolsystemer og skænke, andre steder senge eller borde. Ry havde to direktører, Tage Roskov Nielsen og Poul Christensen. Jeg ved, at Poul og min far gik på kunsthåndværkerskolen sammen og kendte selvfølgelig hinanden på det tidspunkt. Og for at komme i gang med det, der bliver de nødt til at være de to. Og der hjælper min farfar, Frederik Nielsen, som dengang var første direktør for FDB, han hjalp dem økonomisk med at komme i gang. Han og Tage mødte hinanden derinde på skolen i København. Og der stiftede de bekendtskaber og blev venner. Og så fandt de ud af, at de ville have en møbelfabrik. Og Poul var ligeglad, hvor den skulle ligge, for han havde ikke nogen forpligtelser dengang nogen steder. Men Tage ville gerne i Ry, for der havde han Karen, sin kone. Ja, Karens forældre, de boede jo, ja. Købmand Buttensjøen var der i de første år i Ry, da vi var der, ja. Jeg ved, at Poul og min far gik på kunsthåndværkerskolen sammen og kendte selvfølgelig hinanden på det tidspunkt. Og for at komme i gang med det, der bliver de nødt til at være de to. Så fra sin spæde start, hvor der var tre, hvad skal man sige, fabriksskrånende tage, som den bestod af, så endte den jo med at blive sådan pænt stor med temmelig mange afdelinger, både med finærafdelinger, presseafdelinger, håndværksafdelinger, maskinafdelinger og sådan noget. Så den blev pænt stor efterhånden. Man var selvforsynende med brændsel sådan stort set. Man blev nødt til at fylde på en gang imellem, fordi så meget kunne de heller ikke lave. Men der var en silo, som med udsugningen kørte over på der. Og så, ja. Det var den sådan store gul silo, der stod lige midt i det hele. Min bedste far, der begynder min far at lave møbler nede, som snedker. Han flytter over med Karen, kommer jo oprindeligt fra København. Og efter en tur med Flensdag Jensen som gymnaster, hvor de møder hinanden, der flytter han til Ry. Ja, altså det var han er gammel københavnsmester i bensving, for at det ikke skal være løgn. Det er ikke bensving, som man ser det i dag. Det var sådan lidt mere ubehjælpsom, men han var en rimelig dygtig gymnast. Og så var han så på den der verdensturné. En af de første verdensturnéer. Det var den første verdensturné lige efter krigen, hvor de først turnerede igennem Europa med det krigshærgede Europa. Og så tog til USA bagefter. Det var et helt år. Men det var en rigtig stor oplevelse for dem. Og der mødte de så hinanden, min mor og far. Og bor i kælderen under Peter Buttensjøens købmandsforretning. Og der starter han sit spæde værksted med at lave syborer til Fritansen. Tage Roskov Nielsens tidligere sportspræstationer fornægtede sig ikke. Her er han på vandski på Knudsø, dengang det var tilladt. En baglæns salto eller gåen på hænder, selv i vanskelige terræn, var noget han kunne. Og naturligvis var han også ude på ski, når det var føre til det. Wegener lavede jo også møbler sammen med Børge Mogensen til FDB, hvor min farfar var en primus motor i at starte møbelafdelingen i FDB. Og derigennem kommer min far jo også til at kende Wegener. Det var der, og vi var ude og se den møbelfabrik ude i Tarmen en gang, mens vi var oppe på Rymøbler. Der var Roskov Nielsen jo ude, før han startede til ham. Grundlaget skulle være i orden, og allerede dengang var Wegener jo
temmelig berømt for sin stole. Og der starter han så med at designe et reolsystem til Ry. I 51 kommer det i produktion i Ry. Det er det første, der bliver lavet på Ry møbler af Veners møbler. Og det er faktisk udelukkende Veners ting, der bliver lavet i 50'erne. I særdeleshed i 60'erne begynder det, efter at Vener tegner det nummer 2 reolsystem, det der går under betegnelsen Ry 100, som bliver en temmelig stor succes for Ry møbler. I den 1. november 1954, ja, jeg var der så til 60, jeg blev vagt før i 58. Og så var jeg derfra igen halvanden år, så kom jeg tilbage, og så var jeg værkfører igen, fra jeg kom tilbage, og så frem til, vi rejste i 72. Så jeg var med under udviklingen dengang. Jeg kom som nummer 7, og jeg tror, vi var omkring 40 mennesker, da jeg rejste i 72. Så det har været nok. Vi fik jo lige der to fløje bygget til på den anden side af indkørselen. Ja. Den fik vi overbygget og lagt ind under fabrikken. Og vi fik bygget tårnet til vores spontårn. Så der skete en ret stor udvikling i de år. At Vener begyndte med det, han var den første, der begyndte med den slags møbler. Så kunne man jo købe møblerne enkeltvis. Og de var delt op i sektioner, og så kunne man jo flytte rundt på dem, som man ville, og hvad man havde brug for. Og det kunne så være skuffer i den nære, 4 store skuffer, eller 3 store og 3 små af for oven der. Og det kunne være helt lukket skab, og det kunne også være bare bogreoler det hele. Og det kunne man flytte rundt på og købe efterhånden, man fik råd til at sætte en ny reol ind der. De har begge to været optaget af, at det skulle være gode møbler og rigtige møbler. Og det var Vener jo en. Så jeg ved ikke hvor. Jo, men jeg tror, de må have truffet ham i København, da de var på arkitektskolen. Så der tænker jeg, at de har truffet. Og Vener kom mange gange til Ry og så på, hvad de lavede, for han ville have sidste ord med. Det skulle være lavet rigtigt. Og kvaliteten var det højst, man kunne opnå faktisk. Når det kom en ny maskinsnækkersvend, det første år til jul, så blev han altid sat til at skære lister op, og når det skulle ryddes op, det blev virkelig ryddet op i krogen, og så den nye maskinsnækker Svend, det skulle skære alle de her pind, og alt hvad det var sat til at sige, det skulle han skære i stykker til brændsel, fordi de skulle lære, at ting de skulle kasseres, hvis det kunne være en lille fejl ved det. Og jeg kan huske et år, der var kommet en ny sådan lige kort før jul, og han blev sat til at skære lister. Han stod næsten og græd, da han skar alle de her lister igennem på rundsaven. Så det, dem kunne, hvor han havde været før, jamen der var det jo luksuslister. Men sådan nogle lister, det kunne være lidt sort i på en tigtræsliste, eller en lille smule splint på en i egetræet. Det måtte ikke forfinde, så de skulle skæres i stykker. Og så lærte man jo at blive kvalitetsbevidst, når man skulle virkelig sådan smide de ting væk der. Vi lavede reoler, og da jeg kom i 54, der havde vi også en skænk, en todelt skænk, den her nummer 20. Den ville jeg gerne have fingeren i, vi kunne skaffe igen i dag, men jeg har aldrig set den siden. Men jeg ved, den er der, som er noget, der har den. Og det, vi ser bag dig? Ja, det er så Ry 100-systemet, og det startede jo i 61. Det var første gang, jeg var med på messen i 61. Men ja, der var slet ikke udviklet, og der var vi en katpigen. For de solgte så meget derude på messen, og det var ikke engang færdig udviklet, så vi skulle hjem og have det udviklet færdigt. Fordi det farlige ved sådan et reolsystem, det er, at det kan laves om, når først man har begyndt. Fordi det, der kommer nu, det der kommer for eftertiden, det skal passe ind i systemet. Så vi har skide travlt der i efteråret 61 med at få det lavet og få det leveret. Der har vi noget sure miner, fordi vi leverer det til tiden. Så når det var noget, der blev sorteret fra, så kunne jeg godt bruge det. Vi har jo en masse der, som vi måtte ødelægge og smide væk og smide i fyr eller sådan noget, men det bedste er, det er det, du ser bag ved mig.
Så det er altså, det er faktisk en anden sorteringsreol, men det er jo ikke nemt at se. Nu har vi haft den siden, at vi begyndte at samle på en dag i 61. Ja. Det blev jeg i 58. Jeg var der i 22 år. Til? Ja, det har så været til 58. Det har så været... 80. Det har været til 80. De lukkede en tre år efter, at jeg holdt. Og så har jeg samtidig tænkt på, om det var fordi jeg rejste, eller fordi jeg har været der for mange år. Jeg kom på Ry Møbler i januar 66, og der startede jeg som arbejdsdreng. Og så endte jeg med, at man blev svend, og det blev man så i 71. Men som arbejdsdreng, det er fra 66 af, og kom ind på et værksted, og man havde gået udenfor i første omgang som gartner, så kom ind på et værksted og gå af den type. Det var lidt træls. At komme ind og stå og tage frem med nogle maskiner, det kom den ene skuffe sig ud efter den anden. Det var ikke nemt at følge med i. Det var nok noget af den værste tid, jeg har haft ud de første tre måneder på Ry Møbler. Men efter tre måneder, og man kom til at tage frem maskiner, og man kunne nå at holde sjov, for vi vejer cirka 10 af lærlinger og arbejdsdrenge, og det blev holdt meget sjovt op på Ry Møbler. Det var som regel 5 arbejdsdrenge, og så var 2 maskinsnækkerlærlinger, og så 2 eller 3 lærlinger ind på håndsnækkeriet. Og når sådan, det er så mange samlet i samme alder, så sker det jo hele tiden sjovt. Og selvfølgelig de 3 første måneder på Ry Møbler, det var jo træls. Man skulle jo indrette sig efter den hakkeorden, det var. Og der var jo den ældste maskinsnækker. Han havde været lidt træls at få styr på, åbenbart, for svenden dengang han kom i lære. Så han havde jo fået en del vand og blev straffet på forskellige vis. Og det synes han jo alle vi arbejdsdrenge. Vi skulle også straffes så, når vi kom. Så når vi har været der i 3 uger, så var det vores tur til at blive døbt. Og det var faktisk, for at gik ud på bageværelset, der var sådan en lang stålvask hele vejen hen, ikke bageværelset, men WC sådan set. Og der var en 5, 6, 7 vandhaner hen i den her stålvask. Og så blev det lukket op for alle vandhanerne. Og så blev man jo ellers indfanget. Og dem, der ikke ville hjælpe nuller der med at fange os ind og holde os, de fik jo en tur i vandbaljen bagefter. Og så blev man jo simpelthen taget i arm og ben, og så slæbt ind, og så op i den her store stålvask, det var fyldt med vand. Og så kunne man ellers ligge i det. Og så er det altså træls, når man kommer i januar måned, og vi er så hen i mars måned, så er det sgu koldt det vand at ligge i, og man har jo ingen tør tøj med. Så kunne man jo gå der indendørs på fabrikken hele dagen, det er det våde tøj der. Men det var noget, man skulle igennem. Og han synes jo ikke, det var noget at regne. For det eneste, han kunne fortælle til det, det har han jo været mange gange, dengang han var kommet i lære der. Og de kunne ikke styre ham alt for godt. Da så troede han jo med at give os samme behandling, ellers som han selv havde fået. Og hvad var det? Det var simpelthen hovedet ned i WC'et. Og så blev det jo rykket ud, så han fik vand ned om øren der. Og det var selvfølgelig heller ikke så sjovt. Og så kunne man jo godt indordne sig lidt selvfølgelig på den måde der. Men udover det, så var det jo et vældigt kammeratskab, man havde jo sammenholdt sådan 5 arbejdsdrenge og 5 lærlinge. Og også om ikke andet, så når man var i byen i weekend, man mødte jo hele tiden nogen, man kendte, og man kom jo til at kende det meste af Ry også, igennem dem, man arbejdede sammen med på møbelfabrikken. Jeg vil sige, det var faktisk efter min mening en rigtig god og rar arbejdsplads at være på der. Hvert år i begyndelsen, nede i vores kælder, det var sådan en, vi havde, hvad hedder, billiardbord, så vi havde sådan en kælder, hvor det var stort, så lavede vi prædder over billiardbord, og så var alle, og det må jo så have været der, da vi kunne være der alle med deres koner, inviteret til en gang om året. Ja, jeg lavede mad, kan jeg huske det. Dengang regnede man det jo ikke for så slemt til så mange, så ja. Jo, det var hyggeligt. Men det blev også lidt anderledes i hen af årene. Hvis der var blevet flere, så har vi jo ikke kunne være der. Det var en god arbejdsplads og gode kolleger, og vi havde det da sjovt. Vi var jo unge mennesker dengang, vi startede deroppe. Så jo, det var vældig godt. Og så var det en ret fri arbejdsplads, og vi måtte lave møbler til os selv. Og
Vi betalte kun lige de rå materialer. Der hang en nøgle over ved fyret. Vi kunne gå derind. Men det var selvfølgelig sådan, at det blev så misbrugt af en enkelt person. Så blev det sådan, at vi skulle spørge efter nøglen, så de vidste, hvem det var, der var derinde. Og det gjorde jeg heller ikke noget. Der var aldrig noget i vejen for, at vi kunne få lov at gå ind og lave noget. Kun lave til os selv. Ikke til fremmede og heller ikke til familie eller noget. Og det kan jeg sådan set godt forstå, fordi når så mange mennesker, vi kunne have forsynet hele byen med møbler, hvis det var. Nej, vi måtte kun lave til os selv. Og det vi ikke selv ville lave, det måtte vi også købe hjem til os selv fra andre møbelfabrikker. Så vores møbler, de har ikke kostet alverden. De to stole her og den store stol der, det er også købt igennem. Sofaen, og det er købt fra andre fabrikker til fabrikspris. Det var lørdag og søndag og om aftenen. Og jamen, så stod vi som regel altid nogle stykker og fuskede der i weekenden og havde det jo vældig hyggeligt og en stang wienerbrød og nok også en øl, vil jeg tro. Jo, det var virkelig godt. Jeg kom over hver fredag og hente kringle til kaffen. Altså bakte jeg åbenbart kringle der til kaffen om fredagen. Så. Men der var det jo så heller ikke så mange i begyndelsen. Så. Her er Roskov Nielsen. Han var god til at forklare. Han arbejdede selv meget og tog de beskidte opgaver med i lakrum og ting og sagde, hvis det var folk, de sagde, er det så sundt, er det ikke usundt det der? Så kunne han gå forrest og vise det. P.C. Poul Christensen, det er, han var selvfølgelig også et ganske udmærket menneske, men ham så vi på en anden måde. Og det er jo klart nok, kan man jo sagtens se bagefter, for han var den administrerende direktør. Han skulle jo få penge til at hænge sammen, så der skulle man jo helst arbejde hele tiden, når han kom forbi. Men de fleste af svenden var jo godt nok på, stort set alle svenden var jo på akkord. Og dem, der var på akkord, dem havde han jo gerne mere tid til at snakke med, så det gik jo ikke ud over møbelfabrikkens pengekasse. Og de anede sig rigtig godt til hver sin del, det var de helt enige om også. Tage han var rigtig god til at snakke med dem. Snekkerne ud på værkstedet. Ja. Og så blev Poul der havde kontoret, og det tror jeg også, det var fint for begge parter. Ja. Jeg var samler, som man kaldte bænksnekker. Der er jo et maskinværksted, og så kommer det ind i samlerværkstedet, og så står vi og samler det der til de færdige møbler. Den gik jo da rimelig godt, men det blev jo større og større serier. Og når jeg kom hjem, og så min kone Annelise spurgte sådan, de, hvad har du lavet i dag? Jamen, jeg har lavet et skab, hængt to døre, og det satte det ned, så tog jeg et skab op og hængt to døre, og så satte det. Det blev jo større og større, så fabrikken den voksede jo. Fra, ja, vi var nok en, der var nok en omkring 15 stykker, da jeg blev ansat derop, og vi var nok, nu skal jeg ikke overdrive, men i hvert fald 40, da vi var på det højeste. Og måske 50, det er svært lige. Dengang jeg startede derop, der havde vi noget, som vi kaldte i gammel byggeskab, en reol. Og der kom måske 100 emner, og når de var færdige, så kom der en serie skænke, 20 skænke, og der kom også 100 af dem. Sådan gik det. Simpelthen. Normalvis så, når man er i lære, så er man jo altid, og det er jo altid sådan en dum knægt, det ikke fatter det hele. Og svenden, de skal jo altid holde sjov med en, og sådan var det dengang, og sådan er det stadigvæk, og sådan skal det helst så blive ved med at være. Wegner, ham stod svenden meget op til, og det er jo så, Wegner, han var selv uddannet som møbelsnækker først. Og det vil jo sige, når man er uddannet som møbelsnækker først, så ved man jo, hvor det kan opstå nogle problemer, og hvad det er nømmes, hvad må det nømmes at samle dem på, og hvad det vil se godt ud der. Og ligegyldigt, hvad Wegner han lavede, så fungerede det, og det var stærkt, og det kunne holde efter første gang, han havde tegnet. Det skulle ikke laves noget om normalvis. Så skulle rygmøbler lave stort set kunstige Wegner ting. Det kom ond og plagemøbler. Og plagemøbler, det er jo sådan set reolsystemer og skænke. Og,
og senge og senge siger, hvad det hører til. Skænke blev lavet mange af, og den almindelige byggereol og ryg 100, og en del møbler til kollegaværelser. Det er jo plagemøbler det hele. Så havde Wegner, eller hvem det nu end havde solgt, men i hvert fald havde solgt nogle borde til Amerika, nogle oval borde, nogle i tigtræ. Og de her oval borde, det var de jo heller ikke vant til at lave borde det hele taget på rygmøbler. Og Wegner, han havde et bord normalvis, der har man jo gerne det der traditionelt understelt rundt på et bord. Og Wegner, han ville så gerne, at det skulle ikke sætte og se i vejen. Så han lavede så et kryds mellem de fire ben ind under bordet i stedet for. Og så var det jo ingen sav, og det så jo godt ud. Og så da de fik de her bord samlet, eller det var mange borde, og pladen blev skruet på, og så man stod op, eller man kom til at skubbe lidt til dem på gulvet inde på samleværkstedet, så hoppede de her borde hen over gulvet, og det skralder der gjorde ved. Det var jo mærkeligt, og det var sat flere skruer i, og man stod lige imod, eller skubber til, så hoppede de hen over gulvet igen der. Så samlede de sig jo noget, alle de her snek og svend, ikke? Og de burde jo altid være de klogeste, for vi andre lærlinge, vi er jo ikke så kloge, vi er jo så bare en dum lærling, det skulle vi jo ikke blande os i heller, ikke? Og så er det en, der siger, ja, jeg har nu altid set op til Wegner, men da han alligevel lavede en fejl, det her, men det krydste ind under, det du ikke da. Så blev sendt bud efter Wegner, og Wegner han kom over, og han kiggede bare sådan lige lidt ned på det her bord. Så siger han, skru lige pladen af, og pladen blev skruet af. Og alle de her syv svende, der stod sådan lige rundt om på værkstedet ved deres høvlebænker, de kom frem og stod rundt om Wegner og rundt om bordet. Da. Og Wegner han kigger lidt der, men når han skubber til bordet, det stod alene den er understilt, så stod understilt faktisk godt fast. Så siger han så til Kai, kan du ikke lige hente din robank? Og Kai han henter sin robank og går hen til Wegner med, så tager Wegner så høvler han så op på strøg ind midt på krydset på saven der, og tager på strøg igen fra den anden side. Så siger han så, prøv at lægge pladen på igen, og der blev han bare lige lagt løs på i første omgang. Og den stod fast, da den så kom på, og så blev så sat nogle skruer i, og bordet stod stadigvæk fast. Så siger han så til Svenden, så står hele vejen rundt, og jeg står så et par meter bagved som lærling. Så siger han så, skulle jeg virkelig tage helt fra København og herover, for at tage det på høvelstrøg, kunne jeg ikke selv have gjort det. Så trak de lidt så stille ud på deres pladser igen da. Og det eneste skete, eller det der var galt, det var lige højt nok ind på krydset, midt på der. Og så bordplanen, så ligger den i mest spændt midt på. Når han lige høvlede det af krydset der, så kom bordpladen til at støtte fuldstændig over alle fire ben og trykke derude på det hele. Så stod bordet fast der. Så stod jeg sådan lidt tilbage det et par meter, for de andre lige var trukket ud. Så kiggede han sådan lige rundt, jeg stod det nu. Så grinte han lidt. Og så tænkte jeg, nu må jeg hellere at komme væk, for nu havde de andre dumme, så de kunne ikke finde ud af. Men de fik lige den der, skulle jeg virkelig tage helt fra København herover for at tage på høvelstrøjter. Det kunne jeg så godt bruge sådan ind imellem, hvis det var noget, jeg ikke kunne finde ud af. Så vidste jeg også, at det var noget, de ikke kunne finde ud af, at de skulle have en arkitekt til at fortælle det. Det synes jeg, det var en af de gode oplevelser med Wegner. Men det var jo den 1. april. Og der havde nemlig været ild i fyret. Og så havde vi den 1. april, og så skulle der laves et nummer, så sagde jeg, nå, nu brænder det da derover igen, og de sprang jo derover, de her 4-5 svende, jeg stod sammen med, og så sagde jeg aprilsnare. Og så gik der, jeg ved ikke om det gik en time eller to, så sagde jeg, nu brænder det i hvert fald, ja, det er godt med dig endnu. Og der brændte det. Og der kan jeg huske, at jeg fik lov til at gå fra skolen dernede, og skulle op og se, hvad der skete. Det var fyret, selve tårnet der brændte. Ikke fabrikken. Jeg tror, der har været mere end én gang. Ja, det er rigtigt. Men jeg kan godt huske den ene gang, hvor brandbiler og det hele var deroppe. Ja. Det var, savsmulde, der kom der. Det kunne der nemt, hvis ikke de var helt sikre på, så kunne der altså nemt komme.
Og der har nok heller ikke været lige så mange sikkerhedsforanstaltninger, som der er nu. Alt hvad vi polerede, oliepolerede møblerne med, der havde vi nogle store blikkasser inde ved siden af vores høvelbænk. Og der skulle vi med vand i bunden af disse kasser, og der, når vi gik ind til middag, og når vi gik hjem til aften, så skulle vi huske at smide vores oliekloge, vi havde brugt, ned i kasserne, så var de færdige der. Og der kan jeg huske, det var en, det havde klemt, og man troede ikke på, at det kunne være rigtigt. Det havde klemt sin olieklode, polerklode, det var twistklode. Vi havde godt 3/4 meter, og han havde glemt at få kloden smidt væk, de lå på høvelbænken. Da han så kom ud igen, der var de fuldstændig smuldret og helt varme, og de var begyndt at brænde, det var svedende ned, det var sort ned i høvelbænken, som bøgetræs høvelbænk på 3/4. Det er noget af det farligste. Man kan ikke tænke sig, at det kan stikke ild så hurtigt. Men det, der sker selvfølgelig også, det er, når man er poleret, man står med begge hænder på og gnider frem og tilbage på alle de her tigtræsmøbler eller palisandermøbler. De bliver varme, olien bliver varmet op, og så er de klemt godt sammen, og det kommer så hurtigt, de udvikler varmen, og så kan brænde. Men man tror ikke på, at sådan en klud, den kan begynde at brænde på 3/4. Altså hele vejen op igennem 60'erne, det var jo et værre leben, fordi det var så trængt, at jeg måtte gå og flytte materialerne om aftenen, og folkene de var gået hjem, fordi vi kunne ikke være der om dagen. Når de stod ved maskinerne, så kunne vi ikke komme til at flytte med materialerne. Så jeg skulle arbejde til rette lagt sådan om aftenen, inden jeg gik hjem. Så har jeg kørt de materialer ud til folkene, så de stod der, hvor de skulle bruge dem dagen efter. For det var håbløst, at skulle til at køre noget igennem om dagen, når de arbejdede. Så kommer der sidenhen nogle andre arkitekter ind. Der i slutningen af 60'erne starter man jo med kollegiebyggeri over hele landet. Det er, og der hopper de altså på vognen og får lavet rigtig mange, eller indretter rigtig mange kollegie, i særdeleshed i Københavns området, hvor jeg selv har været med til at stille en masse møbler op og indrette sammen med min far. Og det er så Søren, Nissen og Ebbe Gehl, der står for de der U800, som de hedder. Det er dem, der faktisk er bag ved mig her. Og der, ud over det, så laver de så også kollegemøbler, som er en helt anden type møbler, med en bejset plade, og så med fuldkantet med bøge, altså ja, massiv bøgetræ rundt omkring. Og det udbygger de simpelthen med forskellige reoler og senge, og så de har et helt værelse, de kan møblere. Nielsen og jeg, vi rejste meget ud sammen. Og der har vi nok monteret 1500 kollegeværelser derovre. Og Admiralhotellet og et bibliotek oppe i Sorgenfri. Og der var et andet bibliotek, som jeg ikke kan huske, hvor det var. Så vi lavede virkelig meget inventar derovre til. Og der var jo en sammenslutning, som hed Salesco, en 5 fabrikker, der arbejdede sammen. Ry Møbler lavede jo så skabsmøblerne, og Getame lavede sovesofa, og en anden lavede stol. Og sådan arbejdede de sammen. Nu, for de lavede også nogle seng til hotel i København. Men det var ved Sveners seng, for der var de over at montere dem på hotelværelserne. Ja. Og vi var så i den anledning en gang var over at bo der. Skulle prøve dem. Admiral Hotel, ja. Det er faktisk det er en af de sidste rigtig store opgaver, de får. Og det fik så et rigtig træls retsligt efterspil blandt andet. Men det er rigtigt. Der blev en sag, fordi de gik og lavede en masse andre ting, og jeg snakkede jo med en af dem, som var derovre, og han sagde, jamen, de andre, de sagde, jamen, I kommer jo alligevel rundt på alle værelserne, kan I så ikke lige ordne det også? Jo, men så det fik de ingen penge for. Der kørte de simpelthen en retssag, fordi de ville ikke udbetale pengene, og de var ikke færdige, og så videre, men den vinder de faktisk. Men den kom nok til at gå lidt i stå hen ad vejen, fordi pludselig, da vi kom hen omkring 70, der var det ikke så moderne at have de der gode møbler mere.
så er slået lidt med ind af den der ølkasse kultur fra studenternes tid, hvor man skulle til at tage reoler og sagestavle det op i ølkasser, eller hente nogle legoblok eller mursten ind, og så bare lægge brættet ud. Og så kom man jo op i 70'erne, først i 70'erne, så skulle man jo gerne have et nyt hus og en flot bil i indkørsel og en legusta hæk rundt om. Og der skulle man jo helst kunne skifte møblerne ud hver 5. år, for at det så ud af noget. Og så var det ikke så nemt for Ry møbler og dem, der lavede kvalitetsmøbler. Så kom alle de her spånplademøbler frem. Og Ry møbler, det var bygget op som Wegner møbler, det var bygget op på møbelplade og det hele der. Og så er der nogen, der siger, jamen, hvad er møbelplade? En møbelplade, det er plader, de er bygget op af små lister ved siden af hinanden, kommer spærre finere på, og så en rigtig finere ovenpå. Og de kunne bære alting, og der kan vi bare tage så en reol som den her, det er en, der er lavet på Ry møbler. Den er bygget op af møbelplade det hele. Hvis vi ser, hvordan den er fyldt op med bøger, herop står de endda i 2 lag ind bagved. Den er 1 meter i bredden. Normalt reolsystemet var faktisk kun 80 cm i bredden der. Men her, den kan du holde til 1 meter, fordi det er bygget op i møbelplade. Det kan bære, hvad det skal være. Hvis det er spånplade, så er den øverste hylde der, så er den jo næsten nået ned til den nederste nu. Og den kvalitet, det gik folk jo lidt fra, fordi det blev jo moderne og skulle skifte ud hver 5. år. Og så var det jo faktisk kun offentlige steder, og folk det beholdt sine ting, det købte dem. Og det slog nok møbelfabrikken lidt ud, fordi der kom alle de billige møbler frem der. Men jeg er i hvert fald glad for, at jeg har været udlært på Ry møbler, imens at de virkelig lavet kvalitetsmøbler, og det blev de så også ved med den tid, de eksisterede der. Men så var det jo de bygget der i 70'erne, og det var jo nok noget af det, der var med til at knække Ry møbler. De fik sig forbygget, og samtidig så forsvandt markedet, og det gik helt så godt, som det skulle gøre. Og så gik det faktisk ned ad bakken i hele 70'erne der, op til vi lukkede i 82. Og der kom vi jo til at lave alt for mange forskellige modeller, og det kunne jo aldrig gå. Dengang jeg startede derop, der havde vi noget, som vi kaldte i gammelt byggeskab, en reol. Og der kom måske 100 emner, og når de var færdige, så kom der en serie skænke, 20 skænke, og der kom også 100 af dem. Sådan gik det. Simpelthen. Så begyndte det jo at ikke gå så godt. Og så blev, efter min mening, så blev det jo taget alt for mange modeller ind, hvor vi kun kunne lave nogle få stykker af den, og få stykker af den, og det kunne aldrig gå. Det var lidt nedtrykt at køre på. Vi kørte på pumperne og havde penge til nogle ting, og skulle at lavet og så videre, så det var, jeg synes, de kunne godt mærke, at det kørte mod enden. Men de har jo bygget den, det nye der, og det var jo lavet, så det skulle være så moderne med automatisk det hele, men det kom aldrig op at køre. Der er jo bygget kuverter og alt muligt her, og automatisk lagtmaskiner, som aldrig kom i gang og sådan noget. Og det er der ingen, der kan overleve, når først man kommer ind i sådan noget. Jamen, jeg kom meget derovre, og ja. Jeg havde et godt forhold til Svenden, og Svenden og var søde ved mig og drillede mig på en hyggelig måde. Ikke? Men jeg kom meget derovre. Og lidt, sådan lidt sidespring, det er, at jeg lærte faktisk at køre bil derovre. Fordi bag ved fabrikken, der lå der en det, der sidenhen blev sådan en midlertidig sportsplads. Alt det store stykke jord op, hvor Mosellunden ligger nu. Og hvis ikke det var for, at de kunne udvide fabrikken. Og hvis ikke det var nogen, der havde noget ud af på det tidspunkt, at jeg var der, så havde, som vi siger, den lille tag i Rosgaard Nielsen, så havde han i hvert fald noget ud af. For der kørte han jo i Mesters Volvo Amazon. Der fik han lov til at køre racerløb op på banen. Der havde han op på marken, der havde han en ordentlig racerbane med noget spor i. Han måtte det i hvert fald, så der var i hvert fald nogen, der havde ud af det jord, de havde fået købt op der. Jeg ved ikke, hvordan, hvad der gik galt, men, og tiderne var blandt andet dårligere.
Og den dag, hvor det blev sluttet af, at det skulle, ja, det hed vel gå konkurs, gjorde det ikke, eller hvad hedder det, ja. Det var en hård dag, jeg husker. At Poul gik ned bagved i haven, når jeg kom ned, og han var, ja, han græd over det. Og det skulle mig til, ellers. Ja, jeg har jo selv været igennem for 2 år. Der har jeg jo haft min egen konkurs. Så jeg kendte jo til det. Det kom jo under betalingsstandsningen. Ja, jeg kan ikke huske, det var juni måned. Det var i hvert fald før sommerferien. Og så var vi jo kun Leif for mig tilbage, som så kørte resten af sommeren. Men der lavede vi nogle fantastiske tunge konferenceborde over til Panum Instituttet. Og det har nok været det, der har ødelagt. Jeg fik en diskusprolaps i nakken, og den 2. november, hvor jeg er på sygehuset, og blev opereret i december, og var sygemeldt til marts. Og i al den tid, der var de lukket. Jeg kom aldrig tilbage. Blandt sagde jeg også det, at blandt andet støjniveauet, sagde de jo, at, for der kom, blev jo bygget hus der omkring. Og så var der et eller andet, så kom de, kan jeg huske fra, hvor man nu gør sådan noget og måler støjniveauet. Og der sagde de nemlig, de kunne egentlig ikke forstå det, for støjen fra vejen, landvejen med biler, nu var mere end den fra fabrikken. Så egentlig skulle det jo ikke genere dem, der havde bygget der omkring. Det, der har gjort størst indtryk på mig, det var nok den måde, som det blev afsluttet på, som jeg synes var, at jeg synes, at fabrikken blev behandlet svinsk i forhold til nogle advokater, der skummede fløden og købte hele hver vejlæret op til Frans Lik og solgte det videre og sådan ting. Altså, den måde, det blev sluttet af på, det var rigtig træls. Jeg kan huske, der var meget bitterhed imellem det der over det. Men som sagt var det også en slem tid, så det var vi jo ked af det alle sammen. Da Ry Møbler er gået i konkurs, så er der en, blandt andet en nystiftet højtalerfabrik, som blandt andet er starten på det, der hedder Hi-Fi-klubben i Danmark, som laver en ny form for Hi-Fi, hvad skal man sige, produktion, eller ikke så meget produktion, men sådan en måde, de leverer det på, udenom de andre forretninger. Og det er egentlig det er noget af det sidste, der er deroppe. Og jeg ved, Anker Cases, han var også kort ind over og starte noget virksomhed op deroppe. Men det er det sidste, der bliver lavet på Ry Møbler, inden det bliver revet ned til de der andelsboliger og alt det deroppe. Jeg købte for 13-14 år siden, der købte jeg en af de der traditionelle skænker, vi lavede. Det var 3 modeller, vi særligt lavede op, og der var en model her nummer 25, og der har jeg lige fundet et billede frem af skænken nummer 25, en af Wegners. Det var en skænk i palisander, og så med jalousilover. Det var helt, helt enormt flot stykke møbel, gedigen møbel. Men lige pludselig, som vi siger, der var den slags møbler ikke moderne mere, at de skulle være så flotte igen, og så gå og enkeltviste. Og når den her på billedet her, den er så godt nok kun med træben. Det fandtes med 3 forskellige modeller. Det var med rund stålben og rund træben, og så var med firkantet stålben, det var bøjle, det gik ind under. Den med den firkantede stålben, den bøjleben faktisk, den er meget eftertragtet nu. Der købte jeg en på auktion ude i Aarhus for det der 12-14 år siden. Der gav jeg 300 kroner foran der. Og der var det jo ingen, der kendte den, og palisander var det ingen, der havde lyst til at røre ved. Der var det jo ingen, der ville have mørke møbler. Jeg solgte den her for nogle få år siden, og det er den bedste handel, jeg har lavet på møbler. Og nu vil jeg ikke engang være bekendt og se, hvad jeg fik foran. Men jeg kan sige, i dag i København og i Bregage, hvis de har en hjem, så forlanger de et sted mellem 60 og 65.000 foran i sådan en forretning, hvor de handler med klassisk møbler, arkitekttegnet møbler der. Det er prisen på nu. Og jeg fik også en temmelig god pris. Jeg fik nogle nuller bagved. Men det er den flotteste stykke møbel,
jeg har set. Og jeg mener endda, at den står på museum i New York. Og det er altså noget, det er virkelig anerkendt. Og det er jo faktisk ligesom den runde stol, som man siger her med væggen og stol. Det var, som jeg ser i nu, det var den, det virkelig slog igennem til eksporten til Amerika. Det var jo den stol af præsident eller kandidater Nixon og præsident Kennedy, de sad i TV-duellen i 1960. Og så var det selvfølgelig, jamen kan to præsidentkandidater, kan de se i sådan en stol, så kan andre amerikanere selvfølgelig også bruge sådan en stol der. Så derfor blev navnet Wegener jo virkelig slået fast i Amerika der. Og det tror jeg nok, det gav et temmelig godt ry, så det virkelig blev eksportsucces til Amerika også der. Man søgte forgæves at sælge fabrikken, så til sidst blev den revet ned og gav plads til Mosellundens byggeri. Og det eneste spor, der er tilbage, er dette indhak ud til Skanderborgvej.